Hej alle flightsimere på denne portal. Cirka 900 snart. Det er ret fantastisk, det må jeg sige. Vi er på Tunø, og vi skal flyve til Samsø. Det er sådan midt i Danmark. Så det burde de fleste vide, hvor er. Og vi taxer ud fra gaten, for at sige det sådan, for at gøre klar til en take-off mod Samsø, faktisk. Og vi trykker lige på Ready to Flight, og så holder vi der. Ja. Og så vil jeg give en hurtig forklaring om, hvad er en trach. Jeg de fleste er klar over det. Men jeg tror ikke alle, for at sige det på den måde. En trach er ultralight fly. Og det betyder, at det må ikke veje mere end 450 kilo, inklusiv 2 personer, fuel og maskinen i sig selv. Den har den store fordel i forhold til dem, som holder bag her, ja, som er, ja, der holder en Cessna, der holder en Copper, og ja, at de skal melde fra til ATC'en og lægge en flightplan ind, hvis de skal op i luften. Ultralight har den kanonfede fordel, at man kan flyve uden at give besked til ATC eller noget som helst. Så lang tid du holder dig under 1200 fod. Det er bare sådan hurtigt fortalt i hvert fald. Ja. Nu sidder jeg her og kigger ned på instrumenterne, og den som nu kigger på sidder der. Om det er en kvinde eller mand, det ved jeg ikke, det kan man selv stemme. Det er en Rotax 912S motor, der er på den. Den har 100 hestekræfter, som er rigtig, rigtig meget, hvis man kun vejer 450 kilo, inklusiv 60 liter fuel. Det kan den have. Okay, vi går klar til en gang take-off. Vi sidder i cockpittet. Og sådan ser sådan et cockpit ud i en trach. Der er ikke så meget egentlig at gøre med andet end en fartmåler. Det er en god ting at have i hvert fald. Sådan en omdrejningstæller. Og ja, fuel og temperatur, og som der egentlig er i de fleste småfly også. Nu er jeg helt sikker på, at der er nogen, der sidder og glor på det her, som selv flyver ultralight, eller som egentlig er piloter. Så jeg laver kun den her, bare for sjov skyld. Og når jeg siger for sjov skyld, så er det fordi, jeg synes, det er så synd, at der ikke er så mange, der bruger trach, eller i det hele taget ultralight, inde i flight-spillet. Det var egentlig det, der var hele mit tanke. Så nu kører vi simpelthen til Samsø. Der er ikke så langt. Jeg kan godt, hvis jeg kan få det til lynhurtigt, så alle kan følge med. Vi se. Laver jeg lige sådan en her. Meget, meget hurtigt. Så alle ved, hvor vi er henne i verden. Vi holder jo her på Tunø, og der er ikke ret meget mere end cirka 10 nautiske fra Tunø Airport til EKS, eller EKSS, til Samsø. Og det burde jo ikke tage mere end cirka en 10 minutter. Så vi slipper bremsen, ret og slet, og så sætter vi noget drøg på her. Og den er lidt tung i røven.
fordi for det første så er vi 2 ombord, og så har jeg godt nok halv tank. Vi har lige godt 30 liter fuel på. Men det gør nok. Vi er 2 personer ombord. Ja. Men nu tager vi lige en tur ind over Tunø. Eller ind over Tunø, altså ja. Bare for, hvis vi var en tur ind over havnen, som kommer hernede. Og det er faktisk en af de eneste måder, der kan komme til Tunø på. Ja, bortset fra at flyve. Og ja, alt det her, det må I leve med. Og der tager vi lige en flight over Tunø havn. Og den ser sådan ud. Hvis vi var inde og interesseret i. Og så lægger vi an til at komme til Samsø. Og oppe i venstre hjørne, der har vi allerede lagt en lille flyveplan ind. Eller en kurs i hvert fald. Sådan at vi kan lande på Samsø. Det er jo lidt vigtigt. Det er fint at komme op, det er fint at komme ned igen. Så. Og så tænkte jeg, at så er den lige op fra nordspidsen. Ja, det er nordspidsen af Samsø. Og landingsbanen til Samsø ligger lidt længere nede. Jeg ligger sådan i cirka midt på Samsø. Men trade flight, det er skideskægt. På den måde ment, at den er enormt nem at styre. Den er enormt nem at, altså, ja, hopper vi lige cockpit. Altså der er ikke ret meget mere end bøjlen. Og det er stort set lige meget, hvilken yoke man har. Så det virker lige godt, hvis man får det indstillet rigtigt. Og throttlen. Nu har Traken jo det så enkelt, at der findes ikke flaps på. Så det er, hvordan man styrer farter op og ned og hen og væk. Det gør man simpelthen kun med gashåndtaget, for at sige det enkelt. Okay? Hopper lige af igen. Og nu ligger vi allerede op i 800 fod, og det er meget. Men vi har da rigtig kurslinje i hvert fald. Så må vi lige for at være helt sikker. Så gør vi lige sådan. Og så får vi den her op, og vi ligger der. Og vi skal derned. Og vi skal lande den her vej. Vi skal lande nede på den, der hedder Runway 10-1. Så skal vi jo ikke gå under vandoverfladen. Så men det har vi rigtig godt styr på. Vi har rigtig vej og fart. Og så kommer der lige tilbage, når vi for ikke den skal blive for lang, den her. Så ej, der er ikke noget, der er for langt. Så det er det jo. Vi har allerede runway in sight. Så skal vi ikke bare sige, at vi har runway der. Skal vi ikke bare sige, at vi lægger an til landing? Simpelthen. Og vi descender stille og roligt. Og så lægger vi simpelthen an til landing, og så skal vi prøve landing straight. Og straight, den er lidt, som jeg sagde før, den er lidt sjov, fordi den har ikke noget flat, den har ikke, den har gode bremser på øvrigt. Skal de helst have. Men nu har vi ikke engang kaldt ATC'en op.
Og det kan også være fuldstændig lige meget, fordi på Samsø, så får du ikke noget erfaring. Så vi ligger lige an til landet her på Sprig Bar på Samsø. Og det har vi jo en site, og så en rigtig god fart. At lande med en trade, det er bare et hint. Det kommer an på, hvilken trade det er. Eller i det hele taget, hvilken ultralight det er. Ultralight. Det vigtigste, eller det er meget vigtigt, det er at have fart. Fordi alle ultralight og især trade, hvis de først kommer ned i stålfart, så ståler det. Og det tager en tiendedel sekund. Du har ingen chance for at redde den op i. Overhovedet ikke. Så god fart. Og det har vi nu. Vi ligger på meget god fart på øvrigt. Alt har jeg jo set. Men vi har god fart. Ja. Og vi skal ned på cirka 50 knop, og vi sætter bilen ned. Det gør vi over. Og det har vi der. Sådan. Og så skal man simpelthen bare slå gassen af. Og så resten, det foregår på pedalerne. Styringen, det er på pedalerne. Ja. Man kan godt prøve at, uanset hvilken yoke man har, at rykke. Det er det, jeg gør nord og sådan. Men det giver ikke rigtig nogen mening. Det vigtigste, det er pedaler. Nu er vi da ankommet til Samsø. Og det er jo en god ting. Fordi det var det hele, min tanke var at vise, at det kan faktisk godt være skide sjovt at flyve i trade. Ja. Så skal vi taxe ind. Så lige en. Nu er Samsø Lufthavn jo ikke en af de største, der findes i hele Danmark. Men noget, der er lidt sjovt at lave her på restplænen, det er sådan en taxiway. Det må jeg sige, at de er ikke helt UF over på Samsø. Så vi taxer lige ind, og så ser jeg se, der holder nogle andre maskiner lidt længere inde. Men det her, det er da godt nok ikke Hongkong eller Frankfurt. Men det er Samsø. Og så kan I jo se, hvordan det ser ud. Alle sammen. Og vi skal bare lige finde et sted at parkere her. Og det er sgu da meget flot. Egentlig godt sceneri. Det er Microsoft sceneri. Så jeg tror faktisk, at og det må man ikke, det her er godt. Men Terminal 2, og gud, som om der er flere. Der stopper jeg, og så slår jeg maskinen af. Og så siger jeg da tak, fordi I så på. Og så håber jeg da, at der er andre, der får den tanke, at flyve til Samsø for øvrigt i en trake. Tak for mig. Ha' det godt.